Tænd for Jeg har tændt. Lisa, hvad er det, vi laver her? Jeg ved ikke, det er en eller anden grim trøje, vi har fundet, og den skal bare dø. Den skal brændes ihjel. Hvorfor skal den det? Det er fordi, det er en klam nar, der har haft den. Og han er så ulækker. Jeg kan godt sige dig, han er 3 piger på én gang. Og han tror selv, han er jordens lækreste, men nej. Ja, det lyder bare så klamt, det gør. Ser det ikke fedt ud, skat? Mega fedt. Hold kæft, den brænder. Ej, Lisa, pas på. Ej. Jeg var bange for, at det går ind i det hele. Skal du ikke også lige ind og brænde som en drøn, skat? Jeg var smøger med benene sådan. Okay. Dø, dit klamme svin. Det er utro mennesker. Så bliver du kraftedeme brændt i helvede, din fucking nar. Fuck, man, den er gået helt til grunden lige om lidt. Skal jeg bare stoppe? Skal jeg? Nu skal vi bare have lort at slukke. Ja, er du klar? Jeg slår mig.